Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der skal vi bage roulade. Men det er jo egentlig lidt kedeligt. Så derfor så skal vi bage med de her briller på. Så dem skal vi have på, alt imens at vi bager en roulade. Kan du lige rende op til kameraet og sætte den foran? Virker det? Jamen, skal vi bare have brillerne på? Og så starte. Ja. 3, 2, 1. Hold så op. Det ligner en flue. Hvor mange par briller har du på? Tror du sådan her, det er at være en flue? Det tror jeg. Skal jeg finde en skål? Ja, det gør du. Så der er den her skål. Ej, hvad er det for nej, den er kæmpe. Hvor mange skål? Jeg er faktisk i tvivl om, hvor mange jeg har fundet. For det ligner, der er tre af hver, når man tager dem ud sådan der. Det her er nok den mindste, tror jeg. Den er kæmpe. Det ligner den æg og sukker skal... Skulle vi lave dobbelt? Ja. Så alle æg. Alle æg. Skal du have noget at slå det ud i? Ja, skål. Okay. Jeg sætter mig herover og måler sukker. Det er meget bedre. Er det her... Der er 200. Der er mange æg, når man skal lave dobbeltportion. Ej, det er meget godt 200. Er du klar til det? Er det på bordet? Vi prøver igen. Det er helt lækkert det her. Jeg kan se, det er ramt rundt om. Det er ikke særlig nemt, det her. Nej, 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 nej. Nå, er skålen. Der, jeg prøver. Nej! Jo, jo. Pisk. Det er meget luftigt med en elpisker. Eller bro. Åh, oh, det kan jeg godt nok ikke læse. Kan jeg læse det? Ja. 250 gram hvedemel. 250 gram hvedemel. Det bliver aldrig luftigt, det her. Jo, jo. Om 5 minutter. Jeg tror måske, det her er mere end 250 gram. Ja, du vil lægge glasset op. Hvorfor vil lægge glasset op? Det er 250. Hej. Jeg kommer lige og sætter en mel her. Det er bare jorden. Vi skal have to teskeer lige her i alverde. Det er min pjørs. Altså, jeg ser jo to teskeer. Ja, det gør jeg også. Der er to teskeer der. Jamen, så skal vi bare have det i. Der er fire. Det er for... Er det? Ej, det er en stor teskeer det her. Nå, men den er kun halv fuld. Det kan du da ikke bare. Jo jo, hvor fanden er den henne? Der. Kan vi ikke se? Skal jeg piske? Ja. Kan vi ikke snyde lidt og tage håndmikseren? Så bliver vi færdige med at piske uden hjælp. Yes. Nej, ikke på min hånd, du gør det. Jeg kan jo ikke se din hånd. Det kan være, du kan finde en brædepande. Det var tæt på. Hvor meget har du taget? Ej, det er ulækkert. En plat. Det er... Nu har jeg taget halvdelen. Er det der bare i skolen? Det ved jeg ikke. Den gætter mig. Har du dig, skraberen? Ja. Nej! Det var en albu, eller hvad er det? Så skal vi have det her i ovnen. Okay. Det kan godt være, at vi måske skal have lidt hjælp. Nej, nej. Men det er varmt jo. Nå ja. Ej, mine briller, de duer helt. Vi smider det. Au, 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 den er mega varm jo. Den er nok tung, den her. Har du briller på igen? Ja, ja. Det er sygt i hovedet, det der. Ja, ja. Så, Albert. Jeg putter lige den her væk. Så er den første roulade i ovnen, og så skal vi lige have taget bordet af, så vi kan få den... Ja, jeg putter lige den her væk. Ja, så kan vi rulle den ud her på bagefter. Så var den 50. Så skal vi have kagen ud af ovnen. Nu har den fået 9 minutter. Værsgod. Er det mig? Jeg tør ikke røre ved en varm ovn. Skal vi ikke holde? Bare have den her på bordet? Sæt den ud og stille den oven på resten. Og så sæt den anden ind, og så kigger vi lige. Ah, hvor er den varm, hvad er det? Sæt den herover, sæt den herover, sæt den herover, sæt den herover. Men skal den ikke ud på bordet? Bare sæt den der. Vi skal lige læse opskriften. Sæt den anden ind, så læser vi lige opskriften. Og så finder vi ud af, hvad vi skal. Er det her lige, Magnus? Er det her lige? Ja. Jeg sagde bare noget. Jeg ved ikke, hvor det er.
Tag hagen ud og lad den køle af i 1 minut. Et andet stykke bagepapir drysses med sukker. Og den nybagte roulade lægges over og presses let ned i sukkeret. Vi skal have sukker på, Alberte. Sukker? Jeg finder det. Er du Drys med sukker. Så. Jeg tror, det skal fordeles lidt. Nej. Kan vi hjælpe lidt med at løfte den over, eller hvad? Ja. Og skal den vendt rundt, eller hvad? Så skal man lige presse lidt her. Den burde jo bare slippe. Ja, men det gør den ikke. Du har... Det gør i stykker, det her. Martin, den føles ikke bagt. Er den ikke færdig? Så må vi få den tilbage igen. Nu er den fuld af sukker, eller hvad? Nå. Hvad så? Magnus skal heller ikke se, at han var ved at vælte. Tror I nogensinde, det her bliver til rullet over? Nej. Det er nu. Er det en arbejdsskade, hvis man brænder sig på den her ovn? Yes! Lina, du er bange for os. Det er jeg også. Det forstår jeg godt. Skal vi have den anden ind igen? Ja. Hvor lang tid skal vi give den? 60 minutter. Nej. Så skal vi have det papir herover. Er du klar? Så. Det duer ikke. Jo, den kommer papir. Gør den. Det ser da meget godt ud. Vi skal altså skynde os nu. Gør vi? Ja. Nej! Jeg tager den første ud, Alberte. Ja. Rulle den på laden. Rulle. Ej, den knækker. Nej. Okay. Så skal man skære enderne af den. Vi skal have den anden over, Alberte. Men jeg synes, den er lidt flot. Stilet. Men kan vi så ikke lige lægge den til side, og så krømle den bagefter? Jo. Så er vi klar til en ny. Wow. Nej, den blev lagt forkert. Sådan. Så, do your magic. Ej, det er flot. Der er glas der. Og pas lige på, med bare siger. Vi har taget to slags krømler med i dag. Ej, den bliver fed, den her. It's a grand relate. Er det ikke det, vi siger i den store bagdøst? Et flot snit. Det er fandme flot. Nej, det er sørme flot. Men vi skal lige have den farvet her. Du har fået den grunden. Hvad vil lige være spørger? Skal vi prøve at skrive vores navn på rulladen? Ja. Kan GoPro se mig? Det er godt. Er det godt? Er det flot, Magnus? Ja. Jeg ved heller ikke, om det her smager godt. Hvad er det overhovedet? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke læst. Jeg tog det bare, fordi jeg synes, det er så sejt ud. Martin! Hvad har du gjort? Det er frugt. Martin, det er frugtfar! Nå, men så skal jeg have noget krømmel på. Skal du have hvid krømmel? Jeg tager hvid krømmel for at dække over vores fejl her. Hvad? Jeg tager den brune krømmel. Er du klar? Så er der roulade. Skal vi lægge dem op på nogle tallerkener, så vi præsenterer dem? Tada! Er du skal klar? Skal vi smage et stykke? Reveal først. Så får vi lov til at se den. Altså uden briller på? Mm-hmm. Er du klar? Ja. Tag fat i dine briller. 3, 2, 1. De er grimme. Nej, hold da op. Altså, jeg har næsten skrevet mit navn flot. Jeg har skrevet mig i dag igen, fordi jeg kan godt se, at det er frugt her. Ej, de ser mega flotte ud her for enden. Prøv lige se. Jeg skal have et stykke. Skal vi smage? Ja, 3, 2, 1. Det er den bedste hjemmebagt brød, jeg nogensinde har fået. Har du også den første? Hvad har du fået? Er det skal? Det er da hammer godt. Hold op. Der var lidt æggeskat i. Nå. Jamen, skal vi runde den af? Til hvem? Til dig? Den her. Tak fordi I så med i den her video, hvor vi bagte roulader med... Skørebriller på. Det var fedt. Det var meget sjovt. Så hvis I har lyst til selv at bage roulader med skørebriller på eller med forhindringer, så
go for it. Gør det til en mødeaften. Gør det til en lejeaktivitet, eller hvad man nu kan. Like, tommel op og subscribe på kanalen. Og så tryk lige på klokken, så I får en notifikation, når vi lægger en ny video om. Hvis I har lyst til at se os bag andre kager, så smid gerne lige en kommentar nedenunder. Eller et like. I kan også bare like. Bare like. Men det ved jeg ikke, hvad er for en kage. Hvis de liker 1000 gange, så laver vi en like-kage. Det går nok godt. Hvis vi får 4 likes, så... Hvis vi får 4 likes, så bager vi en like-kage. Tak for i dag.